I Kræsne Købere er kritiske millionærer på jagt efter den ultimative drømmebolig. Jeg leder efter bolig, fordi jeg vil have noget, som er større og vildere. Et lille slot. Det er i Viskebæltet, de ejendomme, vi er interesseret i, ligger. Jeg håber selvfølgelig, at ejendomsmaleren har fundet noget til mig, som matcher mine ønsker 100%. Hold nu op, hvor skal du lave så meget? Badeværelse minder om en erosionsstue. Hold da op, en seng. Det her, det er en hotelseng. Det var så ikke et hotel, jeg selv ville have booket. Spørgsmålet er bare, om den perfekte bolig overhovedet findes for de kræsne købere. Det er lidt sådan, jeg har det med Humlebæk lige nu. Der er flere mennesker, der ser ud til at være ved at dø, end til at få nye børn. Kræsne købere. Premiere tirsdag den 22. oktober kl. 21 på TV3 og på Viaplay.dk.